Der var engang, så var jeg inviteret til Rom og alle steder. Jeg skulle holde et foredrag for flere tusind mennesker. Det var en meget prestigefyldt konference, og jeg så rigtig meget frem til at komme derned og holde foredraget. Jeg var blevet bedt om at lave en twist på det her foredrag. Og den her iver, den her lyst til at holde et foredrag på det her flotte hotel for lige mange tusind mennesker, så lod jeg mig stille og roligt overtale til at skrue så meget på mit budskab og mit foredrag, at når jeg først stod der foran alle de her mange mennesker, kunne jeg slet ikke mærke mig selv i mine ord. Jeg har aldrig svedt så meget på en scene. Jeg har aldrig glædet mig så meget til at komme af scenen. Halvvejs igennem det her foredrag ser jeg rundt på dem, tier helt stille og tænker, ligegyldigt hvad, så er det vigtigt, at jeg går af den her scene og oplever, at folk i det mindste har mærket Mark Anthony på den her scene. Og det, jeg formår så at flytte min fokus og arbejde mig gennem resten af det her foredrag. Men den fejl, jeg begik, det var, at jeg prøvede at tilpasse mig så meget, at jeg slet ikke fik mig selv med i det her budskab. Og en stor taleunderviser, en speaker og trainer, en hedder Bill Goff, har engang sagt, at den største fejl, en speaker kan begå, det er at prøve for meget, når du står foran nogen. Du må aldrig prøve at få folks reaktion frem for din skyld. Den reaktion, der skal komme, fordi det er den rigtige. Så vær dig selv i det hele. Jeg begik den fejl ved at tilpasse mig, fordi jeg er begrebet af en stemning, og den begår jeg ikke igen. Den største fejl, som jeg har oplevet i min virksomhed, og de største glæder, jeg har oplevet i min virksomhed, det er to sider af samme sag, og det har begge to noget med mennesker at gøre. At de aller største fejl, som jeg har begået, det er, når jeg har skulle samarbejde med mennesker, uanset om det har været på kundefronten, det har været på leverandørfronten, det har været på medarbejderfronten, så har jeg samtidig set for meget på et menneskes faglige kvalifikationer og set for lidt på deres menneskelige kvalifikationer. Og de gange, at jeg har set mere på faglige kvalifikationer end menneskelige kvalifikationer, det er der, hvor jeg har haft de aller største fiaskoer i mit liv. Det betyder, at jeg i dag kun har med mennesker at gøre. Jeg kalder dem A-players. De er dem her, de vil bare. Men de skal samtidig have en høj etik, de skal have en høj moral, og de skal have nogle høje værdier. Så resonerer de med, hvad jeg står for. Og har de ikke det, så jeg vil simpelthen ikke have med dem at gøre mere. Og det er der, jeg gennem tiden har lavet de allerstørste bummerter. Det er med mennesker, jeg har haft de største sorger, men det er til gengæld også med mennesker, fordi jeg har valgt rigtigt. Jeg har haft de største glæder. Jeg er en serieentreprenør, og jeg har lavet over 50 virksomheder i mit liv. Den, jeg er mest kendt for, det er Giga, som blev solgt for 10 milliarder. Ud af det fik jeg 300 millioner, som jeg så har investeret i en masse andre virksomheder. Og det, som i virkeligheden ledte op til min konkurs, det har været, at jeg ikke har været omhyggelig nok med de ting, jeg har skrevet under med dem, jeg arbejdede med bag ved scenen. Og det har altså ikke noget med virksomheden at gøre. De virksomheder, jeg har fat i, har langsomt forbedret sig, har haft positivt cashflow, har egentlig fungeret godt nok. Men stedet, hvor det går galt, det er, når jeg har lavet aftaler bagud eller har skrevet under på noget i en pressesituation. Så skriver jeg under på noget, der enten ikke er rigtigt, eller noget, der stiller mig utroligt dårligt. Og hvis jeg skal gå ind og give et råd til iværksættere, så vil jeg sige, at det, der er vigtigt, det er at finde ud af, hvad er ens svage punkt i en virksomhed, hvad er det, man ikke kan, og så få nogle andre til at gå ind og overtage det og gøre det for en. Og så have nogen, man stoler på, så når de gør det, så bliver det gjort rigtigt. Det kommer selvfølgelig også af, at jeg stoler på folk. Og når jeg handler, så er et ord, en aftale er en aftale. Har man lavet en aftale, så holder man den. Og hvis man ikke kan, så går man tilbage og siger, det kan jeg ikke. Hvad gør vi så, og hvordan får vi så gjort det bedst muligt for begge parter? Og den del er jo væsentlig, når man driver forretninger. Og det er også den, der når man honorerer den hele vejen gennem livet, gør, at man får respekt i erhvervslivet. Og har man det, så har man også den bedste mulighed for at skabe sig en virksomhed. Den største fejl, jeg har begået i min virksomhed, det er helt klart de gange, jeg er kommet til at uddelegere til nogen, som ikke har været i stand til at løse opgaven. Jeg har flere gange haft, jeg går rigtig meget ind for, at vi skal uddelegere til andre. Og når vi er i gang med, at andre sidder med nøglen til vores virksomhed, og de så ikke performer, især hvis det er på helt vitale dele, de skal hjælpe os med noget, så er det altså helt essentielt, at vi finder nogen, som vi stoler på og som faktisk leverer. Og de største fejl, jeg har lavet, det har været ved at uddelegere vitale funktioner til nogen, der ikke var opgaven voksen. Den største fejl, vi har lavet, vi har lavet en del, som når man kigger til
tilbage, det ligner fejl. Mit råd på baggrund af de fejl, vi har været, det er simpelthen at lave de fejl, der skal til. Forstået på den måde, at i et givet tidspunkt kan der være nogle beslutninger, som senere hen viser sig ikke at have været de rigtige, men det har været en god beslutning på det tidspunkt. Så mit råd er, få den information, du kan, gør tingene så godt du kan, og så følg efter i maven, når du træffer en beslutninger. Hvis det så viser sig senere hen, at det har været en forkert beslutning, så må man handle derefter og prøve at fikse tingene. Vi brugte i hvert fald for lang tid på at prøve at få en ekstern investor ombord. Det troede vi ville være lykken at få penge ind i projektet, og det kostede os måske et halvt år, som kunne være brugt til udvikling i stedet. Det er helt klart været det med at ture og komme ud med et produkt, som ikke var 100% færdig endnu, og få tryktestet en hel masse ting, som er en af de learnings, vi har gjort os undervejs, man ikke skal være bange for. Og det er virkelig det der med at sænke barrierene og ture at tage nogle chancer sammen med sine samarbejdspartnere, for at få et bedre produkt og være med til at møde det marked. Når du bliver iværksætter eller starter egen virksomhed, der møder du modstand lige fra dag i dag. Og der er det utrolig vigtigt at prøve ligesom at bruge den her modstand til noget positivt. Og man kan sige, at jeg har løbet en kæmpe finansiel risiko, hvilket jeg ser lidt som den største fiasko, i og med at jeg har taget et lån i banken for at kunne betale til udviklingen af appen. Men altså, jeg ser det alligevel ikke som sådan en stor fiasko, fordi at jeg ved, at det kan komme, der kan komme noget godt ud af det senere hen, i form af måske et afkast, eller man kan få succes på brugerantallet, eller øget omsætning, og hvor at den her finansielle risiko, den måske kan tjene sig hjem igen. Og tage chancen, fordi ellers så kan du aldrig sætte et projekt i værk. Altså, der er jo også mange af de unge iværksættere, der starter for eksempel med 300 kroner eller få penge. Ikke? Det er jo alt efter, hvilket koncept du er, hvilket produkt du har valgt at lancere. På et givet tidspunkt kan der være en god beslutning, selvom det ikke er den rigtige. En god beslutning er en, man tager på baggrund af at være fuldt informeret. Og så kan man ikke gøre ret meget mere som iværksætter, end at følge sin mave og gå efter det bedste, man kan. Og hvis man så ser tilbage og ser, at det ikke har været en forkert beslutning, så må man handle ud fra det og lave det om. Så der er ikke noget, jeg decideret fortryder.